Hej med jer. Velkommen her til Albuen nummer 3. En nyopført villa her fra 2023. Vi er beliggende i kort afstand til Hoppe Skoleby med skole, børnehave og indkøb. Villaen er på 170 kvadratmeter, og derudover har man en dejlig, stor dobbelt carport på 42 kvadratmeter. Prøv at kigge med videre i videoen. Her i husets hjerterum, der har man skrå lofter, som giver en rigtig lækker rummelighed. Herudover så får du 4 gode værelser, hvor til soveværelset der er der tilhørende walk-in og badeværelse, og der er selvfølgelig gæstebadeværelse i den anden ende af huset. Kunne Albuen 3 være et godt bud på din families nye drømmehjem, så står vi klar til en fremvisning alle ugens dage. Hej så længe.